I denne vejledning vil jeg vise, hvordan du opretter et spørgeskema og igangsætter en undersøgelse. Jeg starter med at indtaste mine brugeroplysninger. Og så klikker jeg på Login. Fra velkomstsiden klikker jeg på Opret skema. Her kunne jeg f.eks. trykke på Demo af selvvurderet helbred. Så kommer der et vindue, hvor jeg faktisk kan gennemgå spørgeskemaet, og jeg kan se, hvilke spørgsmål der skal besvares. Det gør jeg ikke lige nu, så jeg lukker igen. Du skal være opmærksom på, at alle afdelinger skal være oprettet på én gang. Man kan ikke efterfølgende tilføje afdelinger, når undersøgelsen er i gang. Jeg klikker på Opret skema. I min virksomhed er der 2 afdelinger, administration og produktion. Jeg starter med afdelingen administration. Så indsætter jeg en e-mail her. Hvis der ikke er mange medarbejdere, kan man indsætte dem manuelt her, men jeg kan også hente dem samlet. Det er derfor, jeg tidligere lavede en CSV-fil, og den vil jeg hente her. Så jeg trykker på Browse, og ude på mit skrivebord, hvor jeg har gemt den, der finder jeg indbydelse tutorial. Jeg siger Open, og så ved jeg, at i den fil er der 6 e-mails, og den her, som jeg har skrevet på her, det er så den 7. Så alt i alt 7 medarbejdere i administration. Jeg skal ikke lave nogen manuelle invitationer, fordi alle i administrationen har e-mail. Så klikker jeg på Opret ny afdeling. Så skal vi have oprettet afdelingen produktion, og jeg indtaster produktion her. I produktionen er der ingen, der har e-mails, og derfor har jeg heller ikke brug for at kunne importere en CSV-fil. Til gengæld vil jeg gerne lave 12 manuelle invitationer. Så jeg skriver 12 med manuelle invitationer, og så skriver jeg opret ny afdeling. Jeg kan se, at der er oprettet en administrationsafdeling og en produktionsafdeling, og jeg klikker på næste. Her har vi mulighed for at sende en e-mail invitation til kollegerne. Jeg kan lige se, hvordan min mail kommer til at se ud, så jeg klikker på Preview. Her kan jeg se, at den tekst, som jeg har indtastet, og jeg kan også se, at der er et link, som følger med. Og det er det link, hvor medarbejderen skal indtaste i spørgeskemaet. Jeg lukker for Preview. Hvis en medarbejder ikke har modtaget en invitation, kan det skyldes, at invitationen er havnet i spam-mappen. Så længe du ikke har færdiggjort skemaet, kan du klikke på Gem arbejde og vende tilbage senere. Vi klikker på Videre. Omkring udløbsdato. Her kan du bestemme, hvor lang tid besvarelsesperioden skal være. Du kan først se en samlet rapport, når besvarelsesperioden er udløbet. Rapporten er kun tilgængelig i 3 uger. Herefter slettes den. Husk derfor at gemme rapporten på egen computer. Jeg fortsætter på næste. Før vi godkender undersøgelsen og afsender invitationer, så skal vi gemme de manuelle invitationer. Jeg klikker på produktion, og jeg klikker på Open, og så gemmer jeg mit dokument. Jeg gemmer det på mit skrivebord. Jeg kalder den manuelle invitationer, og jeg gemmer den som et Word-dokument. Så kan jeg lukke Word igen. Og nu er jeg klar til at klikke Godkend og Afsend. Spørgeskemaet er nu oprettet.
Besvarelsesperioden var sat til 3 uger. Rapporten kan derfor først ses om 3 uger. Husk at downloade rapporten til egen computer. Jeg klikker nu på hovedmenuen Status. Under Status kan jeg se oprettelsesdato, udløbsdato, afdelinger i firmaet. Jeg kan gå ind og kigge på manuelle invitationer. Jeg kan se, hvor mange der i alt er sendt ud til. Jeg kan se, hvor mange besvarelser der er kommet. Og jeg kan se, om invitationerne er afsendt. Du har nu set, hvorledes et spørgeskema oprettes og godkendes. Vær specielt opmærksom på følgende. Opret alle afdelinger på én gang. Ved manglende invitationer, tjek modtagerens spam-mappe. Før endelig godkendelse af skemaet, kan du gemme arbejdet og vende tilbage senere. Rapporten kan først ses efter udløbsdato. Rapporten er tilgængelig i 3 uger. Gem rapporten på egen computer.